Hej. Jeg hedder Charlotte Christensen Heide. Jeg er frivillighedskoordinator på det frivillige sociale område her i Morsø Kommune. Jeg er lige nu på vej til Vils, til Spiseklub i Vils, som er et samarbejde mellem kirken, hvor det er Tine Gørs, der er sognepræst derude, og kommunen. I dag der har vi 4 velfungerende spiseklubber her på Mors. Inden at vi fik spiseklubber, der havde vi projekt Spiseven, som kan sammenlignes med det at have en besøgsven, som egentlig var rettet mod småtspisende ældre, også sådan at de kunne få noget selskab hjemme i deres eget hjem. Det kom desværre bare aldrig til at fungere her på Mors, og derfor så kunne vi gøre 2 ting. Enten kunne vi nedlægge projektet, eller også kunne vi gentænke det. Der var det, at jeg egentlig ringede til Trine og spurgte, om hun ikke havde lyst til at komme med ombord. Ja, så det kom jo som sendt fra himlen, da Charlotte hun ringede til mig. For vi har jo sådan set det samme fokus, at vi gerne ville gøre noget for de lidt ældre borgere, hvis vi nu kunne slå vores kræfter sammen og forene evnerne, så ville vi jo kunne give de ældre borgere et rigtig godt tilbud. Og samtidig så fik jeg jo lejlighed til at møde mine sognebørn. Folkekirkens Uddannelses- og Videnscenter har sammen med Center for Frivilligt Socialt Arbejde gennemført en undersøgelse, som handler om kommunernes og sognekirkernes muligheder og potentialer for at samarbejde mere. Det vi kan se, det er, at når det kommer til samarbejde med civilsamfundet generelt og til alle de mange foreninger, der er lokalt, så samarbejder alle kommuner. Men når det kommer til sognekirker og til det diakonale arbejde og det frivillige sociale arbejde, som finder sted i sognekirken, så er det fraværende. Den er nemlig rigtig god. Opmærksomheden på det frivillige sociale arbejde, diakonien, der finder sted i sognekirkerne, er fraværende. Og det ser vi både i nationale politikker, men vi ser det også i lokale politikker, frivillige politikker, civilsamfundsstrategier og i de lokale frivillige råd. Der er sognekirkerne simpelthen ikke tænkt ind. Ej, hvor hyggeligt. Det går nok hårdt at passe sit arbejde, var Charlotte? Nå, stemningen er allerede god. Det er godt nok dejligt. Rigtig hjertelig velkommen til Spiseklub her i Vejerslev. Det er dejligt at se, at der er kommet så mange. Det vi kunne se fra undersøgelsen, også fra vores viden generelt, det er, at der er en kirkeforskrækkelse, men der er også en kommuneforskrækkelse i forhold til samarbejde. Og noget af det, som vi ved, det er, at ukendskab til hinanden er den største barriere for en manglende samarbejde. Det kommer her i spiseklubben. Det er også med til at holde dem i gang. At man ligesom kommer ud blandt andre og får noget snak, og vi får lige ordnet verdenssituationen. Og som kommune, altså vi investerer jo dels min tid i det her som sådan officiel tovholder, så leverer vi også maden og tager det økonomiske svind, der er, når at man skal melde fra. Og vi synes jo, det er herligt, at vi kan have sådan et, samarbejde med kommunen, fordi vi jo, det er jo de samme mennesker, vi gerne vil gøre noget for. Og I kan levere maden, og vi kan levere et lokale og nogle frivillige, og på den måde går det hele jo op i en højere enhed. Men det vigtigste, det synes jeg næsten, det er at se de mennesker, der kommer i spiseklubben, hvor glade de er for det. Altså, og hvor meget de får ud af det. Altså, hvad det betyder for dem i deres daglige liv også, at de kender hinanden og møder hinanden nede ved købmanden og lige sådan kan sige hej til hinanden. Så det rækker jo også ud over selve spiseklubben. Altså, det får jo også nogle konsekvenser i deres liv i øvrigt, at de har det her spisefællesskab. Helt sikkert, og altså nærmest logoet for det, altså det her altså, selskab til maden giver appetit på livet. Altså, ja. Det er så rigtigt. Ja, og de spiser meget mere, end de gør, når de er hjemme. Så det er fantastisk. Ja.
Det er ude. Det er ude, men det er også. Ja, sådan en striv af flæsk. Ja. Jeg vil gerne smage. Altså, kirker og kommuner arbejder jo både for og med mennesker, der står i en udsat og svær situation. Det kan være ensomme ældre, eller demente, eller sorgramte personer, osv. Og de har begge parter et tydeligt, naturligt ønske om, at deres tilbud er så synlige og kommer ud så bredt som muligt. Og det kan sådan et samarbejde være med til at styrke. Når vi spørger kommunerne om, hvad styrken med samarbejdet med sognekirken er, så siger de jo, at det er deres lokale kendskab, det er det brede netværk, det er, at de på en anden måde kan nå nogle borgere og nogle mennesker, end man kan i det kommunale system. Jeg tænker, at der er jo nogle ting, vi som kirke kan, som hvor kommunen i hvert fald har en anden rolle. Og det er, at vi bor jo, præsterne bor jo ude på landet, vi bor i lokalsamfundet, vi bor blandt vores sognebørn. Jeg tænker, at måske er det nogle gange lidt nemmere at komme til præsten, hvis man har et problem, frem for at skal involveres alt for meget i kommunen. Ja. Men omvendt så vil jeg også sige, at vi ved jo også, hvem der er, mange af dem, der er i kommunen. Vi kender jo de sygeplejersker, der kører rundt osv. Så dem kan vi jo også, det gør jeg jo også af jer til, så kontakter jeg jo også dem, hvis der er et eller andet, der ligesom skal løses. Så det der med, at vi samarbejder, det gør bare, at afstanden bliver mindre imellem os. Hvis man som kommune og kirke er nervøs eller bekymret for at skulle gå i samarbejde, kommunerne kan have en, eller tænke, at der kommer til at ske noget forkyndelse i det her samarbejde. Og som kirke, der kan man have en bekymring for, om man i et samarbejde med kommunen kommer til at blive sådan meget en myndighed og kommer til at overtage kommunale værdier. Så kan både vores undersøgelse fra det her projekt og andre undersøgelser på området afvise, at det kommer til at ske. Faktisk noget af det, vi ser, det er, at når man går i samarbejde, bliver man faktisk tydeligere omkring sit eget ståsted og sine egne værdier, fordi man i samarbejdet jo ofte kommer til at diskutere, hvor langt kan vi gå, hvad er vores rolle, hvad er vores opgaver i det her samarbejde. Jeg har ingen betænkeligheder overhovedet. Altså, jeg synes faktisk bare, at vi er lykkedes rigtig godt med at slå vores kræfter sammen, og vi kan lidt forskelligt. Men altså, jeg har da haft en chef, der har sagt, Charlotte, nu skal du lige være opmærksom på, om hvor meget du engagerer dig med kirken. Og hvor, ja, det har jeg været opmærksom på, men det er så supert, det er så fint. Mm-hmm. Det er alt det, der sker i det her. Altså, jeg kan nærmest ikke se, hvor vi ikke ville kunne samarbejde. Altså, nu er det jo heller ikke et bønnemøde, man kommer til, når man kommer i spiseklubben. Og kirken fylder, altså, der er jo ikke sådan noget forkyndende i det. Ikke andet end, at det er mig som præsten, der ligesom er den, der byder velkommen og foreslår, hvad vi skal synge. Altså, i virkeligheden så tror jeg, at det her det er en snebold, der bare er ganske lille lige nu. Og så om nogle omdrejninger, så vil det her være helt logik for rigtig mange kommuner og kirker at lave det samarbejde. Og altså, ligesom med mange andre gode ting, så starter det også med, at man har en god relation. Plus, at mange steder tror jeg, at man har mange fordomme, som betyder, at man aldrig nogensinde kommer ud af hullerne. Altså man tænker, ej, kirken, det kan vi ikke, eller kommunen, det er sådan noget farligt noget. Jamen, det er grundlæggende er det meget enkelt. Det handler om, at der skal være en anledning, og der skal være et behov for, at man ønsker et samarbejde. Og så skal der være en relation. Inden da havde der jo bare været halvandet år, hvor det havde været op ad bakke. Ja. Med det første projekt. Og der var bare ikke noget, der ville virke, og der var ikke... Altså i virkeligheden, keep it simple. Ja. Og så lave det første projekt. Så kører det.